Hej, jeg er blevet nomineret af Cecilie Gottlieb til at hoppe i havet. Men jeg har ligesom prøvet at forklare hende, at der ikke er så meget hav på Nørrebro. Så derfor skal jeg i gang med at lave mit eget hav, så det ikke står klar til en gang inden for de næste 48 timer. Så jeg vil lige vise, hvad man gør. Du tager en ske, og så graver du. Graver du. Til der er et ordentligt hul. Og så et hav uden vand, det dur jo ikke. Så masser af vand. Og så til sidst, så tilsætter du selvfølgelig salt. Ja. Og så må vi se, om der i morgen skulle dukke et hav op på min altan. Det bliver spændende i hvert fald.